Hvad så der? Gexy Bassen finder sted lige her. Ding, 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 ding. Vi skal spille noget Titanfall i dag. Jeg har været så flabet at skrue det op på alt, hvad der overhovedet kan se. Altså, det kan ikke, hvis jeg ser den her film i HD, så kan Titanfall simpelthen ikke blive pænere. Og mit webcam er også heroppe i hjørnet. Det er fint det hele. Og klokken, den er, hvad den er klokken? Den er 1:07. Man kan det lørdag morgen, hvor jeg sidder og tænker, jeg lige vil optage lidt nu, og jeg sad og hyggede alligevel alene. De andre, de er gået i seng. De var sgu trætte svin, så jeg tænkte, så kunne jeg lige optage lidt Titanfall. Og jeg er kommet alligevel, jeg tror det var 33 nu, så jeg har fået unlocket en del ting. Det skal vi gøre. Men lad os kigge lidt på serien. Spiller med min lille SMG, og så har jeg selvfølgelig alle Titans unlocked, fordi jeg har knoklet så meget på missionerne, så lad os se, hvad vi kan. Men som sagt, det er i allerhøjeste opløsning. Det bliver simpelthen ikke pænt, det at spille. Nogle vil kalde det lensklær simulator. Det er ligesom Battlefield. Lidt overdrevet skyggeeffekter, men sådan skal det være, for det bliver godt. For det bliver stramt og tight. Titanfall. Jeg anvender cloak, og som sagt bare masser af maskingevær, mand. Det skal de gøre. Det er på. Er der allerede tegnes? Det var du utroligt. Hvor er alle de fjender, I snakker om? Second floor window. Hver gang. Gå lige klog en gang. Skal jeg mikrofonen tættere på? Er det her bedre? Ja, det må være bedre til fjende. Åh, hvad fanden? Det var en fjende. Det var en ven. Au, det der, det ikke venner. Yes! Killing in the air. Everywhere I go. Det her er ultra FPS. Altså det er næsten ligesom det er lige før det er værre end Call of Duty i den forstand, at man skal virkelig have hurtige reflekser. Det er helt sindssygt. Der er absolut ingen rekyl på noget som helst, så det er bare at holde den inde og så bare spray og dræbe alting. Altså det er virkelig, du skal virkelig være på dit ypperste. Det her er faktisk godt i sådan nogle spil, hvor man bare fuldstændig skal være helt tip top op at køre hele tiden, ellers så dør du bare. Min tegn er klar om 30 sekunder. Nogle gange så foretrækker jeg faktisk ikke at bruge min tegn. Fordi jeg synes det er sjovere at rende rundt som pilot og bare smadre de andre tegnes. Det er min ven, det var ikke så godt det der. Min næste klo. Much better. Men jeg synes det er et fedt spil, jeg synes det er et rigtig fedt spil. Især på med den her opløsning, synes jeg det er ekstremt fedt, altså. Så er det bare der camp. Åh, shit, der var en til. Skal spawne min titan? Der er en færdig. Der har en happy dum dum til dig, hvad sker du? Okay, han er vist død nu, tror jeg. Sådan så fløj flod armen af den anden titan, eller flået armen af den anden titan og bare smadret den. Ah, bæk den bagfra! Tak, det svin. Ekstra skjold. Ah, bam! Oh, it hurts. Nu er det til level 3. Nu er jeg level 33, så er jeg også ret. Bygger du det derinde? Det er ondeligt, man ikke kan se sin ben. Det vender jeg mig altså ikke til. Jeg synes, det er mærkeligt.
Hej. Take it. Wow, okay, jeg tror, jeg skal væk herfra. Der spawner lidt for mange, Hvor er den anden titan? Hvor er den anden, der angriber mig? Jesus, skal til en gang. Må jeg se, at skåret noget overgælder øverst? Ej, hvor dejligt. Det har jeg altid drømt om. Jeg har den sidste unlock missiler, det vil sige missiler, man selv kan channel. Åh, der bliver stunnet der. Jeg kan ikke se en skid. Dø, dit sving. Yes. Look at that. Altså, look at that. Det vælter bare ned med øve, altså. Godt lige banerne er så store. Forvirrende. Ej, hvor der ryger tegnes ned derovre. Jeg tror, jeg mister min tegne her snart. Hvor er den? Der var den, mand. Døde sving! Men det gør jeg med mod de missiler, jeg har med, fordi de rammer lige meget, hvor fanden er han oppe hen. Det er svært at dodge dem. Det kan man næsten ikke. Kom her, din lille satan. Så er nogle flere missiler, mand. Det kan du godt lide. Ja, yes, man, you like that. Can't touch this. Ja, jeg kom til at løbe over ham. Lille spade, man. Lille satan. Jeg synes, at det er et flot spil. Det skal det have, man. Selvom det har en lidt særpræget grafik. Jeg vil tage for skjort, det er sygt, man. Splat, du! Væk er han? Hvor fanden er jeg ikke død nu? Jeg forstår det fandme ikke, altså. Der er endnu en titan, der er færdig der, man. Det er sådan en gang stødtog her. Den er god, hvis man har en hvis der er en faggot, der er oppe og ride på ens ryg og prøver at sabotere titan, så kan man lave den her elektriske toge. Den fjerner den fuldstændig, dræber alt, hvad der er oven på ens titan. Åh oh, nej, nu er jeg kommet væk. Det er hyggeligt med de her missiler her, dem har jeg set, de godt kan lide. Nej, jeg røg min titan. Woohoo! Wow, det var måske ikke det helt rigtige sted at løbe ind. Der er nogle granater, mand. Ej, sæt! Det går faktisk ude med... Ah, okay. Nu er jeg begyndt at ryge lidt ned, men det... Altså, det, sådan er det bare. Fanden kunne du undgå det? Tag nogle af dem her, så. Kom her, svin, mand! Kom her, kom her, kom her, kom her!
Den løber rundt i herovre, gør den ikke? Kan jeg cloak? Come on, jeg skal tæt på den. Yes. Går den lige cloak her, og så smadrer den her shit her fuldstændig med. Dø, man, lille svøb, man. Sådan der. Wow, okay. Så endelig fået vores titan igen, yes bitches. Jeg filmer kun én kamp ad gangen, fordi det er så lang ventetid mellem kampe, når jeg er op til 2 minutters ventetid. Og det kan jeg altså ikke sidde og fylde ud med alt muligt tom snak, det synes jeg ikke fortjener, så... Jeg filmer én kamp ad gangen i hver random. Wow, shit, fjender eller hvad? Det er bare vinder. Åh oh, nej. Ja, du kunne ikke fange det alligevel. Bare det lille smil, mand. Level 34, jeg synes godt, når man stiger hurtigt. Holy crap. Kan man komme den her vej rundt? Det håber jeg, at man kan, ellers er man med lyde langt. Jeg vil ikke dræbe det lige nu, jeg skal have assistance, bitches. Nå. Det kunne vi ikke. Det var kun mig, der dræbte det der. Satans. Godt have været flere, der skød på det, hva'? Sådan kan det gå. Jeg håber, I nød den her. Jeg ved godt, det kun er 12 minutter og 3 sekunder. Altså, skal vi? Men jeg ved sgu ikke, det er så lang tid siden, jeg dræbte 9 piloter. Døde 4 gange og dræbte 4 titans. Det må være rigeligt for i dag, hva? Eller hvad? Det er sgu ikke helt. Altså, det kan godt være, jeg skal sidde og fylde lidt med, så I kan få det sidste med også. Ej, ved du hvad, vi holder her. Tak til jer, I kan med. Mit navn er Gax. Jeg håber, I nød den her lille Titanfall random gaming. Bare så lige kan se, hvor høj kvalitet det er, og hvordan det ser ud, når det er på ultra. Og det er som sagt glad for min sponsor hernedeunder, som sørger for, at I kan få ultra alting. Så, tak til jer, I kan med. Vi ses.